Der er fokus på vores energiforbrug. Nogle mener, at de eksisterende energireserver er meget begrænsede. Andre mener, det er afgørende, at vi begrænser vores CO2-udslip af hensyn til klimaet. Men næsten alle er enige om, at energipriserne vil stige. Spørgsmålet er kun, hvor meget. Heldigvis er det muligt for almindelige husejere at gøre en forskel. Vi kan i høj grad gøre os uafhængige af de stigende energipriser, samtidig med, at vi bidrager til et bedre miljø. Med solceller kan man producere en elektricitet, endda overraskende meget, selv i Danmark. Samtidig er solcelleindustrien den hurtigst voksende industri i verden. Det betyder, at cellerne har nået et pris, hvor investeringen for alvor bliver attraktiv. Bjarne Juhl Andersen besluttede for et par år siden at flytte til naturskønne omgivelser ved Randers. Beliggenheden betød restriktioner i forhold til tagkonstruktionen, der ikke var optimal i forhold til solceller. Alligevel besluttede Bjarne, at et solceller